Her kunne vi jo fortælle om, at Memira hvert år udfører mere end 20.000 operationer, og at vi har 5 stjerner ud af 5 på Trustpilot. Men det bliver lidt for reklameagtigt. Nej, ind med en jæger, en rallyprof, en bokser og en fitnessekspert. Gå ind på memira.dk og hør, hvordan de slap for briller og linser,